Ja, Anders, formand for Skive Sharks. Ja. Hvad er Sharks forventninger til den kommende forårssæson i SK? Jamen, den er jo helt klar oprykning. Det er jo det, der skal vi tilbage og ligge der, hvor hele klubben mener, vi hører til. Men også se, at man kan fortsætte med at være ubesejret. Det kunne være super fedt, hvis man kunne ende med at gå hele sæsonen igennem uden at tabe en kamp. Det ville jo være helt fantastisk. Vi ved godt, at hvis det ender med en oprykning ret tidligt, måske med 4-5 kampe tilbage, så kan det være lidt svært at holde fokus og motivation igennem de kampe der. Så det er ikke noget, man kan tillade sig at forvente, at det bare skal ske, men det er der alligevel om et eller andet sted en forventning, at det kunne være fedt. Og så i hvert fald, skulle der komme en nederlag, så i hvert fald på udebane, så man stadigvæk har en ubesejret hjemmebane. Det skal sgu kunne lade sig gøre. Ja. I sommer blev der skiftet mange spillere ud. Der var 10 ud af truppen, og 12 nye kom ind. Ja. Hvem er fra Sharks synspunkt den mest iøjnefaldende nye spiller her i efterårssæsonen? Jamen altså, på målmandsposten, der har det været helt nyt det hele. Og der skulle være nogle skader også, der har gjort, at man kunne have set begge to, og det er jo egentlig lidt spændende. Om det så har kostet, eller om det har gjort det bedre, det skal jeg sgu ikke kunne vurdere så meget på. Men jeg synes i hvert fald, at Krog, der har stået, han har gjort det rigtig godt, synes jeg. Han skal i hvert fald helt klart nævnes, men jeg synes også på backs, godt nok var Nørby ikke helt ny, men han spillede fast nu hele vejen igennem, og jeg synes, han har været spændende. Men det synes jeg bestemt også Kildrik, han har været. Jeg synes, det er sgu lækkert at se sådan et par unge backs, der tør udfordre og gå med frem og vise sig lidt frem. Det har været meget sjovt. Det er i hvert fald helt klart nogle af dem, jeg synes, der har været det mest spændende. Og så en genfødt Bøgel, det synes jeg også, der er værd at nævne. Hvis I skulle udnævne en efterårsprofil, hvem skulle det så være? Ja, det er jo sgu svært at komme udenom Hostrup, når han har lavet alle de mål, han har. Det er en selvfølge, at en mand, der har et mål i snit, han er en profil. Det synes jeg, det vil være tåbeligt at prøve at begynde at trække noget frem i alle mulige andre. Det er Hostrup. Nu er der lang tid til forårssæsonen bliver sparket i gang. Er der nye tiltag på vej i Sharks? Ja, altså vi har jo både det her med noget videohalløje sammen med samarbejde med klubben og det ene eller andet. Så arbejder vi jo hen på at lave noget nyt hele tiden jo. Om det så er nogle store nye tiltag, der virkelig er synlige, eller om det er bare noget mere PR-mæssigt på internettet, og hvordan det skal fungere, det er sådan lidt, hvordan man ser på det. Men der vi forsøger hele tiden på at lave noget nyt, hvor vi mener, at det kommer os selv til gode, og hvor det hjælper klubben og truppen allermest. Men der kommer helt sikkert nogle nye tiltag, blandt andet med nogle online-dele, hvor folk de kan sidde hjemme lidt og følge endnu mere med i, hvad der foregår i, og i en højere grad føle sig opdateret. Tak for det.